Det ligner lidt min. Den har I set nogle gange nu efterhånden. Nu kommer den så også. Det er sådan lidt de ting, som jeg vil komme ind på nu her i dag. Det er jo sådan, at vi gerne vil ud og fortælle en masse ting om honning og om biavl, og jeg skal komme efter dig, skal jeg. Og på det front, der har vi faktisk rigtig mange platforme, vi arbejder på. Jeg ved ikke, om I sådan er bevidst om, hvor mange det er, men nu vil jeg faktisk lige prøve at gå igennem nogle af dem, vi har, for at vise lidt om, hvad det er, vi snakker. Så skal jeg nok lige en anden vej. Det skal jeg så heller ikke. Den var Claus inde på lidt tidligere i dag. Den er helt ny, men det er faktisk også en, vi er involveret i. Hvis I ser for oven, så står der Aarhus Universitet og Danmarks Biavlerforening. Den her kender I også alle sammen. Oversigten over stadigvægtene. Det er også en, som Danmarks Biavlerforening har været med til at udvikle, og som vi har i samarbejde med tyskerne og flere andre lande. I den forbindelse så har Flemming lavet den her også, som fortæller noget om, hvordan de her stadigvægte fungerer. Især fordi vi jo har observationsspikere rundt omkring, som bruger stadigvægtene, og som skal hele tiden have information om, hvordan er det nu lige, man gør med de her. Det kommer sådan set ikke alle os andre ved, men vi har samlet informationen her, eller rettere Flemming har, og det er rigtig fint. Den her har vi også været inde på allerede. Det er igen faglig udvalg, Claus, der har præsenteret den. Den er sat lidt op på den måde også, at den kan bruges til noget andet end det her også. Udover en planteleksikon, så kan den forholdsvis nemt bygges om, så man også kan samle opskrifter på den. Og så har vi pludselig en helt anden hjemmeside, baseret på den samme konstruktion som den her. Og det er lidt interessant, men det er sådan noget, der kommer længere ud i fremtiden. Nu skal vi først have den her op at køre. Og i den forbindelse skal vi nok også have samlet nogle mennesker omkring den til at køre den videre. Det var det, Flemming han var ved at nævne også. Vi har også i mange år snakket om Wikibee, et sted, hvor man sådan kunne samle al information omkring honningbier på dansk, og hvor man kunne slå det op og se, hvad handler det her om. Den har ligget lidt brak lige nu. Den er cyklet lidt rundt fra fagligt udvalg, og nogen så åbenbart havner hos medieudvalget, tror jeg nok. Så det er nok også, der på et eller andet tidspunkt skal tage fat i den. Men vi har valgt lige nu i hvert fald ikke at gøre så meget ved den. Den ligger stadigvæk i horisonten et eller andet sted ude, som vi ikke har diskuteret endnu, hvornår det skal være. Men ideen om at lave den er faktisk ganske okay. Så har vi også nogle lejlighedssider. Honningfestival.dk. Hvor mange af jer har været inde og kigge på den? Ja, det er jo faktisk en forholdsvis ny side, der er kommet op at stå her i dag, eller ikke i dag, i år, i forbindelse med Honningfestivalen. Den kom lidt sent i gang, vil jeg så nok sige. Men den er der, og det er sådan en mulighed, vi har for at kan gå ud og markedsføre nogle helt konkrete tiltag, som vi har gang i. Som for eksempel Honningfestivalen 2011. Men den brugte vi jo så også en del tid på. Og i den forbindelse, der prøvede vi også noget helt nyt. Vi gik på Facebook. Hvor mange af jer har været inde og kigge? Den der er ikke ret mange med. Har alligevel nogle stykker. Okay. Det er ikke fordi, vi skal ramme nogle biavlere og lave sådan nogle ting som det her. Det er mere fordi, vi vil gerne ramme alle dem, der er ikke biavlere. Log dem ind og se, hvad har vi på honningfestival.dk? Hvad er det for et arrangement, der kører i Kolding? Kunne det ikke inspirere til at tage derned og se, hvad det egentlig er, der foregår på sådan et arrangement? Det er målet med den her, fordi der kommer vi ud til en række andre mennesker end bare biavlere. Så det, der står på facebook.dk her, det er ikke noget, der sådan betyder særlig meget for biavlere, men de skulle gerne være med til at annoncere for Honningfestivalen. Det er målet med den. Så har vi jo også vores store hjemmeside, trods alt. Og den er stor, den er informativ, og den er rodet. Der er mange informationer på den. Det kan være svært at finde rundt og finde det hele, hvis man skal ind og finde noget. Det tager vi fat på nu. Vi er i gang. Vi har ventet lang tid på en opdatering, for at vi kunne få nogle ting til at fungere. Den er på vej, så målet er, at vi går i gang allerede faktisk i den her måned, hvis Flemming og mig skal blive enige om med at finde ud af, hvordan får vi den her hjemmeside struktureret, og hvordan får vi det præsenteret på en måde, så de brugergrupper, der kommer og besøger siden, også ret hurtigt kan finde de ting, som de skal bruge. Det kan være skoleeleven, der ikke lige ved, hvor han går hen her nu. Det kan også være planmanden, der skal ind og finde ud af, hvordan får han en biavl ud af bestøv. Det kan også være den, der har en bisværm hængende hjemme i haven. Hvor går han hen og finder det her? Eller den nye biavler, der skal ind og være medlem. Det skal være lidt nemmere på nogle fronter at komme i gang. Hvis det går, som vi håber, i hvert fald som Flemming han håber, så siger han, at vi har en ny hjemmeside i foråret 2012.
Det må stå for hans regning, vil jeg sige. Men vi har lov til at ønske. Så lad os sige, det er målet indtil videre, at inden næste generalforsamling, så har vi noget nyt at kan præsentere på den her front. Men det er jo noget andet, som vi bruger meget tid på i medieudvalget. Det er jo Tidsskrift for Biavl. Den er vores helt store flagskive. Det kan vi lige så godt sige. Der er mange medlemmer, der er udelukkende medlemmer af Danmarks Biavlerforening for at få den der, og for at kan følge med i, hvad er det egentlig, der sker i foreningen. Og derfor er det også en af de ting, vi værner meget om. Vi vil gerne lave et rigtig godt blad i det omfang, vi kan gøre det. Men vi er jo ikke alene på banen her, og vi har nogen, der gerne vil blande sig. Og det har vi en ret stor skurk her i form af det danske postvæsen. Vi bruger mange penge på at bringe det her blad ud, og postvæsenet har fundet ud af, at det er skideglat at køre ud i vinteren, og postbudene falder og brækker benene. Vi bruger mange penge på sygedagpenge. Vi skal have nogle nye indtægter. Og så er de altså kommet og sagt, vi er nødt til at lægge nogle flere penge på det her udbringning af bladet. Og det kommer altså også til at koste os. Vi ved ikke 100%, hvad den kommer til at koste. Men som der står her, mellem 60 og 130.000, det er de tal, vi sådan sidder og jonglerer med. Lige nu tyder det måske på, at vi havner på noget, der hedder 70.000. Og det er en ganske væsentlig udgift, når man sådan tænker på, at det koster omkring 380.000 om året at bringe bladet ud. Og så skal vi altså lægge de der cirka 70.000 oveni. Det kan vi altså godt mærke. Og det kommer til at gælde fra næste år. Derfor er vi selvfølgelig ude for at finde ud af, hvad kan vi gøre på det område her? Kan man spare? Kan man skaffe nye indtægter? Det der med besparelser, jamen vi har jo selvfølgelig drøftet den oplagte, om man skal skære ned fra 12 til 11 blade, forstået på den måde, man så slår 2 numre sammen. Jægerne gør det. De tager, jeg kan ikke huske, om det er juni-juli, de slår sammen med juli-august. Det er jo deres lavsæson. Det er til gengæld vores højsæson. Det er måske ikke lige der, vi sådan skal ud og skære ned på informationsniveauet i vores blad. Så kan man sige, så kan vi gøre det hen omkring nytår. Jo, men det er jo så der, folk de kommer og skal betale deres kontingent. Og hvis de der oplever, nu får vi altså et blad mindre, så er det måske lige det, der gør, at man går hen og melder sig ud. Vi tør ikke rigtigt på nuværende tidspunkt at røre ved udgivelsesfrekvensen. Vi vil i hvert fald meget gerne bevare den, vi har. Så ja, vi har også været ude at søge forskellige andre alternativer til at bringe bladen ud. Der findes nogle andre distributionskanaler. Vi er ikke sådan helt 100% oversigt over, altså om vi har nogle penge at spare på det. Det er ikke det helt store, hvis vi har, er vi bange for. Så det kan godt være, at vi bliver hængende på postvæsenet et stykke tid nu på skurken der. Vi har også undersøgt, at man simpelthen kunne køre alle bladene til Letland, og så få dem frankeret derover og så sendt tilbage igen. Ja, det er en mulighed, men besparelserne er altså relativt små. Og så kan man vel sige, at vi har trods alt postvæsenet, og trods alt er de rimelig gode til at bringe ud. Vi får bladet alle sammen. Vi får forholdsvis små klager. Så skal vi spare noget på udbringningen, så skal det altså betyde noget, hvis vi skal ud og prøve nogle nye kanaler, som er uprøvet på nuværende tidspunkt. I stedet for kan man overveje, om man kan ændre noget på indtægtsniveauet. Vi har i hvert fald været inde at se på annoncerne, og de har sidst fået en hak opad for 2 år siden. Det var ikke så meget. Udover skal man faktisk 7 år yderligere tilbage for at finde en prisstigning. Så det kan nu godt være, at vi vælger at sige, at vi giver den lige en nøk mere i det kommende år. Til gengæld så er annoncemængden altså allerede nu faldende i Tidsskrift for Biavl. Så om vi der sådan kan redde noget synderlig økonomi, det ved vi ikke rigtigt. Vi har også overvejet at lave en bladerudgave på nettet. Det er jo sådan, at når Tidsskrift for Biavl den faktisk ikke er klar, så går det yderligere 14 dage, inden den har været igennem trykkeriet og kommer ud til jer. Der kunne godt være, at der var nogen, der havde interesse i at læse det Tidsskrift for Biavl, hvis den lå på nettet 14 dage før den kom ind i postkassen. Så vi har været ude og kigge på alternative muligheder med at lave en bladerudgave på nettet, som man så måske skulle betale en 5 eller en 10 eller en 15 kroneseddel for at komme ind og læse før naboen. Den er også lidt teknisk tricky, men vi er ikke helt opgivet den endnu. Vi kigger stadigvæk på den, om det er en mulighed. Men det er nogle af de emner, vi sådan set opererer med lige nu i medieudvalget. Så noget, der vil gøre jer glade. Vi har kigget meget på nyhedsbreve. Det her, det er sådan bare en, som jeg har siddet og leget med. Men vi har rent faktisk en beslutning om, at nu tager vi fat på nyhedsbreve. Vi har besluttet, at vi laver 3 typer nyhedsbreve. Vi laver en, der er målrettet medlemmerne.
Det er der, hvor vi kommer med alle de der generelle ting med, at nu skal du også huske, hvor overbehandler. Nu har vi også lige en ny jakke ude i webshoppen, som vi gerne vil have til at købe. Og ja, sådan de der gængse ting, som man kunne have gavn af at vide som nybegynder, eller som almindelig medlem. Så laver vi også en, der er målrettet bestyrelser, og det vil sige, det er blandt andet jer. Og det er forhåbentlig også sådan nogle ting, informationer, som indkaldelsen til formandsmødet her, der vil kunne komme via et nyhedsbrev. Målet er, at alle 3 typer nyhedsbreve, de skal komme cirka en gang i måneden. Den første kunne passende komme sådan lige omkring den første, fordi så vil den supplere bladet meget godt, og så kommer 14 dage senere. De andre 2 har vi ikke sådan lige taget stilling til. Nyhedsbrev for uddannelsesudvalget, den har Jan redegjort for. Det er udlånt af uddannelsesudvalgets projekt. Men de 3 nyhedsbreve her har vi altså en beslutning om, de skal i gang. Og vi har givet sekretariatet en frist, der hedder inden udgangen af i år, så skal de køre. Og faktisk så har vi jo allerede taget lidt hul på den, fordi nogle af jer har allerede modtaget den her som det første. Det var sådan det første spæde forsøg på at komme i gang med noget og se, hvordan det fungerede. Og også lige se, hvor mange mailadresser havde vi egentlig, og hvor mange kom ind i retur, fordi at man ikke havde den korrekte mailadresse. Der er nogle ting, der skal ryddes op i der. Og specielt tror jeg nok, Flemming har fundet ud af, at det ikke er smart at sende den ud via hans egen private mailadresse på DPF, fordi der kommer 1 million mails tilbage fra de der forkerte mailadresser. Så der skal også findes en løsning der. Men det er sådan noget, sekretariatet har fået resten af året til at gå og nus om. Men det jeg så også siger, det er jo nu, I skal gå ind og så sørge for, I har jeres mailadresse registreret på min side på Danmarks Biavlerforening. For det er nu, vi kører de her nyhedsbreve. Det er ikke i morgen, vi er faktisk allerede så småt i gang. Så gå nu ind og så få den der mailadresse skrevet på, og få den også skrevet korrekt, og få nu også jeres medlemmer skrevet på. Vi har i dag lige knap 60% af alle mailadresser. Og så ved vi ikke helt præcis, hvor mange der ikke fungerer. Men altså, vi har omkring 60% af medlemmerne, der har mailadresser angivet her på vores hjemmeside. Gå ind og få den oprettet, og så husk også lige den der flueben. Den skal med. Og der kan man også fortælle medlemmerne, at der kan I gå ind og fremmelde jer, hvis det er sådan, I ikke vil have det her nyhedsbrev. Der vil også komme nogle muligheder for på et tidspunkt at krydse af fra bestyrelser, om man er et bestyrelsesmedlem, som har fået det korrekte nyhedsbrev, om man er instruktør, eller hvordan det nu er. Vi skal have de her sorteret for at få de rette nyhedsbrev ud. Det var sådan set det, jeg så lige havde på stående fod.